lys kalder vi dag, ser sjældent dens opgang og nedgang. I sværmende byer og forsteder, lysparaplyen skjuler nymånen, morgen og aftenstjernen, dog skader dem ikke. Men skaldede vandskæl, oversvømmelse og støvstorme behøves der for at fatte. Hvor længe skal homo sapiens udskille kemiske? Yeah.
elektrisk, monotont, maskinelt, geometrisk, monotont, maskinelt, geometrisk, monotont, maskinelt. Må ikke enhver strategi regne med andet end menneskeligt liv på kloden. Må ikke enhver. Mønster, hvis vi og naturen skal overleve, have en relation til former, vi ikke kan omforme, manipulere med, men højst kan. Relation til former, vi ikke kan
omforme, manipulere med, men højst kan ødelægge momentant, udslette, forstedse eller glemme. Den for os unødige, æon uforanderlige figur i et slange eller leopardskin, i en fugle eller sommerfuglevinge. Tegningen i et blad af den ask, som engang blev kaldt livstræet.